he's gonna be. Så i betragtning af, at hold op, hvor har vi været igennem mange forberedelser op til brylluppet, og med tanke på, vil jeg sige, jeg havde slet ikke tænkt tanken, at vi skulle have videooptagelser, folk løbende rundt, fotografer til brylluppet. Og man har set andre lignende optagelser, hvor man har tænkt, det var ikke nødvendigt, det har vi da venner og veninder til i familien. Efterfølgende har man set deres, men så må man også indrømme efterfølgende, at man ser hos et vennepar, som har fået det lavet fra bryllupsvideo.com, og vi kigger på deres hjemmeside og ser de ting, der er blevet lavet, så var vi jo ikke i tvivl, at det måtte vi simpelthen også have. Efterfølgende kan vi jo kun sige, at vi har fået oplevelsen endnu en gang og bekræftet det. Ja, det er vi rigtig, rigtig glade for. Det er jo på selve dagen, der har man så meget at se til. Man er jo lidt nervøs, og der er rigtig, rigtig mange ting, der foregår. Og der er når man ikke kan få det hele med. Og når man så ser videoen og ser billederne, så får man alle de ting med, som man ikke kunne nå at se selv den dag. Og det synes jeg er helt fantastisk. Alle de specielle ting, unikke ting, som man ikke får tilbage, og man ikke har fået set, hvis man ikke har haft video og kamera. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og har man et minde for livet, altså vi har en her video, og vi har nogle billeder, som vi kan vise til forhåbentlig vores børn på et eller andet tidspunkt. Og vi kan se igen og igen og igen, det tror jeg kommer til i hvert fald. Jeg kommer til at se det mange gange, tror jeg. Og det er jeg utrolig glad for, at vi har. Samtidig med, kan man sige, ja, vi var mange gæster til brylluppet, og vi var fokuseret på, at de havde det godt. Vi har 4 fra bryllupsvideo.com løbende rundt, men på intet tidspunkt oplever man dem, at de står lige i vejen, ryggen lidt. Altså, de var jo nærmest usynlige, og ligeledes efterfølgende, når vi talte med vores venner og de, der var med, var det jo ikke sådan, at de nævner dem, og hvor var de der, det var lige der. På intet tidspunkt har vi hørt noget. Så det er jo også rart for os, kan man sige, at de er til stede, men egentlig ikke er der, men de fanger bare alle de unikke øjeblikke og ting, som vi ikke når at få med på sådan en aften, hvor alt bare er komprimeret af oplevelser og input for os. Så synes jeg, det er super fedt bagefter at se nede ved bordet nede i højre hjørne, hvad de sidder og griner og fniser af og et eller andet, og få de ting med. For det har vi ingen chance for at få med. Men ja, det er rigtigt. Jamen også i mine forberedelser, hvor jeg skulle gøre mig klar for kjolen på og sætte hår, der er man jo lige lidt stresset, og man skal være klar i tiden, og man er lige lidt spændt. Og der må jeg også indrømme, selvom der var videokameraer og fotografer og sådan noget, det var ikke vejen. Det stressede mig slet ikke, og der var helt ro på, og der var ikke en eneste gang, hvor jeg synes, det var generende, men jeg slet ikke mærke til, at de var der. Og det var rigtig vigtigt for mig, at man kunne slappe af, og man kunne nyde sit bryllup, uden man lige skulle tænke på, om håret lige sad rigtigt, eller om de lige stod det rigtige sted. Alt var meget, meget professionelt. Og nu kan jeg jo også se alle de billeder, de har taget, og de videoer, de har lavet. Det er virkelig, virkelig. Det sidder lige i skabet, og det er rigtig, rigtig professionelt gjort. Så det er jeg utrolig glad for. Det har været det hele værd. Og min tale fik vi også med igen, også med de enkelte. Så jeg kan høre den igen, om alle de ting, du sagde. De sidste ord, jeg sagde også, som de var lidt i tvivl om, at jeg ikke sagde. Men så havde jeg også nu har jeg også fået det dokumenteret. Kunne du se, hvis jeg og vi to hele tiden synes, jo det sagde jeg så til. Nej, det hørte jeg ikke. Du sagde, det har vi her. Det har vi. Fanget. Ja. Så jeg skal lige se det en gang til. Og man må også, når vi sidder og ser det derinde nu, og vi får serveret et glas champagne, vi får lidt chokolade, og vi kommer i stemningen igen faktisk. Det var de gode til at ramme, ikke? Jo, man kommer lidt i stemningen igen. Det var de gode til. Og får helt lyst til at kysse igen, når vi ser den her video der. Nej. Man bliver lidt, nej, hvad mener du med nej? Det var da rigtigt sagt. Man bliver lige lidt rørt igen, når man får lov til at opleve det. Jamen også når man går ind i kirken, når jeg går op ad gangen der, jeg når ikke at få det hele med, jeg når ikke at se folk. Det eneste jeg ser, det er, at jeg går med min far, og jeg kigger på Allan. Og nu når man ser i videoen, så kan man se gæsternes ansigtsudtryk, og man kan se de 4 sanger, der kommer ind og synger, og det er helt fantastisk at se det på en anden måde, og få det hele med. Det betyder meget, at vi fik det hele med. Ja, det er fantastisk sjovt at få lov til at opleve sådan en fest igen. Altså fordi ja, vi er og fokus lige derovre et øjeblik, men der sker rigtig meget over til højre, som vi ikke lige kunne være en del af, men det kan vi så nu og ligesom opleve det igen. Ja, vi var ude og tage nogle bryllupsbilleder, da vi to var ude i haven. Der var der jo en fest op på slottet, som vi slet ikke fik lov til at være se. Og nu kan vi se den på videoen, og da vi så videoen sammen først der grinede vi jo lidt, for det havde vi jo slet ikke set. Så det var sjovt, at man lige pludselig ser nogle andre ting på festen af, som man ikke ville have set, hvis der ikke havde været video til stede. Så vi kan det er vi glade for. Med ro og sinde, og som vi også allerede har gjort, anbefale
bryllupsvideo.com. Gå ind på jeres hjemmeside og gå ind og se nogle fantastiske klip, der er derinde. Og ja, hvis man skal ud i sådan en stor dag, som vi har været, og nogen ønsker os det, jamen, så få det forvidet og få det optaget, så man kan give det videre til venner og bekendte, og ikke mindst en selv. Ikke? Det kan jeg klart anbefale. Det var... Jeg gør det ikke igen. Men det gør jeg altså ikke.